Den afrikanske jomfru er en hæsblæsende thriller om mord og magtkampe og korruption. Og om lidt så vil jeg læse en scene op fra bogen. Kort fortalt så handler Den afrikanske jomfru om karrierekvinden Caroline Kaiser, der arbejder i et stort dansk olieselskab. Caroline hun bliver sendt til Afrika, fordi en række af selskabets medarbejdere der bliver beskyldt for at stå bag en række meget grumme voldtægter af helt unge landsbypiger. Caroline hun bliver sendt ud på den opgave at kvæle kritikken og dermed redde sit firmas omdømme, men det viser sig hurtigt, at det er en både meget svær og meget farlig opgave, Caroline hun er blevet sendt ud på. Den scene, jeg vil læse højt for jer, er den første scene i bogen. Vi ved endnu ikke, hvem den handler om. Det eneste, vi ved, er, at vi er i Afrika. Hun vågnede med et gisp og satte sig op. Så sig om i hyttens fortættede mørke. Lyttede ud i den afrikanske nat. Så lagde hun sig ned igen. Hun måtte have hørt forkert. Kulden trængte op fra jorden, op gennem den tynde sovemåtte. Hun gøs og trak tæppet helt op om skuldrene. Lyttede til døtrenes rolige åndedræt. Rakte en hånd ud under tæppet og mærkede den yngste på armen. Den var kølig. Forsigtigt listede hun den lille, bløde arm ind under det slidte tæppe, pigerne deltes om. Datteren grøntede i søvne. Hun gnede sig på næsen. Støvet kildrede i næsebordene. Så rullede hun om på den anden side. Hans plads var tom, som så ofte før. Hun var ved at glide tilbage i søvnen, da der lød skridt udenfor. Denne gang tydelige. Måske kom han nu? Det raslede ved døren. Træt åbnede hun det ene øje. Men det var ikke omridset af sin ægte mand, hun så i mørket. Hun så to skygger. Begge fremmede. Den ene bøjede sig over døtrene. Den anden løftede en machete. Hvis jeg ikke skriger, lader de måske mine piger leve, var det sidste, hun tænkte, inden hun så knivens lange blad glimte over sit hoved. Det mor, I netop har været vidne til, spiller en central rolle i Den afrikanske jomfru og for Carolines videre færd i bogen. Jeg vil ikke afsløre mere her, bare advare om, at Den afrikanske jomfru er en bog, som man nægter at lægge fra sig, når man først er begyndt. God fornøjelse.